Hej, i den her video der vil jeg prøve at introducere dig lidt til, hvordan du kan lave en orienteringsmarch eller en orienteringsløb ved hjælp af et udprintet kort, og hvordan du ligesom kan gå til den opgave, hvis du ikke har mulighed for at komme ud på en prædefineret orienteringsløb eller en orienteringsmarch, hvor der er sat poster op. I første omgang så vil jeg opfordre dig til at gå ind på det, der hedder findvej.dk, som er Dansk Orienteringsforbunds hjemmeside, hvor der ligger en masse orienteringsløb ude i hele landet i alle sværhedsgrader, hvor du selv kan printe kortene. Jeg tror, der er vist nok en app, du kan lave løbene ud fra, og der er sat poster op. Så der er altså ruter, og der er sat poster op. Det er sådan nogle røde pæle, som du løber ud til. Og det er rigtig fint, fordi så er du sikker på, at du står på det rigtige sted i terrænet. Men når du skal træne op til Jægerkorps, Frømandskorps, Sirius, så er det en god idé også at arbejde med det, man kalder topografiske kort. Og topografiske kort, dem kan du printe på spejderliv.dk's hjemmeside. Hvis du søger på Google på topografisk kort, så kommer der et link op, der hedder Spejderliv, og der kan du altså gå ind og printe 2 cm kort og 1 cm kort over dit nærområde. Det har jeg gjort her. Kan du se her? Vestjylland. Og der vil jeg gerne gå en tur. Det her, det er et 2 cm kort, det vil sige, at hver af de her felter er 1 km. Det vil sige, at når jeg tager mit kompas frem, så kan jeg bruge linealen, og så kan jeg altså se, du kan se her på den siden af mit herkompas, der er der en lineal, og så kan jeg altså sige, at 1 cm det er 500 meter ude i terrænet, og der er 5 mm, det er jo så 250 meter, og så videre, og så videre, og så videre. Og hvis nu jeg gerne vil lave, jeg har mit startsted, et sted ude i terrænet, hvor jeg kører ud til, det prøver jeg lige se, om jeg kan finde et sted, hvor jeg kan parkere. Jeg kunne parkere her ved den her indkørsel her, og der laver man så, typisk så laver man sådan en trekant med en prik indeni, og prikken er så der, hvor startstedet er. Så er det så der, hvor du skal se i starten, hvis du ikke har prøvet det før, så vil jeg anbefale, at du vælger nogle store, velkendte terrængenstande, hvor du har nogle lige linjer, du kan gå efter. Det her i starten her, det kunne være et hjørne af en skov, kan du se heroppe her. Der har vi sådan en lille grøn skov, og det ligger cirka 700 meter fra et startsted. Så laver jeg en prik, og jeg laver en cirkel rundt om. Og det jeg har defineret for mig selv, det er, at jeg skal altså hen og til det hjørne der. Og så kan det jo være, når jeg kommer ud til terrænet, at det kan ikke lade sig gøre. Det kan der være alle mulige grunde til. Så siger vi, den næste post, der kunne jeg godt tænke mig at komme ind i terrænet, og jeg ved jo ikke, om jeg kan gå her, men det satser jeg jo på. Så laver jeg en post her, der hedder grøfteknæk. Der kan vi se her, at der er mit vandløb, og så har jeg et knæk her. Og det jeg har her, det vil sige, at jeg kan altså gå ud og finde vandløbet, og så kan jeg gå op. Det vil sige, at når jeg laver ruten, så er jeg allerede ved at kigge på, hvad for nogle ruter kan jeg gå, og hvis jeg gerne udfordrer mig selv, så kan jeg også prøve at gå tværs over terrænet. Det er altså lidt sværere. Så det der med, at man har noget, det man kalder handraile på, hvor man ligesom følger en terrængenstand, en vej eller noget lignende, og man behøver ikke gå lige op, at man kan godt gå lidt ved siden af, og så ved jeg, at jeg kommer i retning af posten. Og så er det altid vigtigt at vide, hvad ens opfang er. Og ens opfang, det er altså, hvad der ligger bag ved posten. Det siger, at her ligger der en stor rød vej, og jeg ved, at hvis jeg kommer op til den røde vej, så ved jeg altså, at jeg er gået for langt. Og så arbejder jeg stille og roligt videre og siger, okay, jeg vil gerne ud og gå en relativt lang tur, så siger det næste post, der er der måske et par kilometer til, så siger vi, at jeg skal op og have fat i den lille klynge af, der er sådan en lille lund heroppe, ude for en lille tange, ude ved Tisø, og der laver jeg så min næste post, der er så 2 kilometer op, sådan godt og vel. Og så bevæger jeg mig ellers rundt, indtil jeg har lavet en orienteringsmarch på den længde, jeg kan. Og skulle du nu komme ud og så sige, okay, jeg kan faktisk ikke gå her. Men så er så spørgsmålet, så siger okay, så må du så gå på rød vej, og så identificere,
hvad det er for nogle terrængenstande, du er, og så prøve at komme så tæt på, som du kan, og så ellers bevæge dig videre af de ruter, du har til rådighed. Det vigtigste, det er, at du kommer ud i terrænet og arbejder med dit kort og dit kompas, og bliver fortrolig med at bruge det. Og der er enormt stor værdi i, at du sidder og laver dine ruter selv, og sidder og kigger på kortet og siger, okay, hvad er det for en genstand? Hvad er det for en genstand? Hvor langt er det her? Og så du kommer ud og arbejder med kortet ude i terrænet. Det er ikke noget, du kan læse dig til. Du kan ikke se YouTube-videoer. Du bliver nødt til at komme ud og arbejde med det ude i terrænet.